Hej YouTube, og velkommen til den det burde jeg kraften med styr på 5. episode af Aguero's Road to Goal. Sådan vi har et fucking godt hold lige nu. Et fucking vildt hold. Faktisk godt nok Dyer 92 i pace og Højlet 90 i pace. Jeg tror faktisk det bliver en fed episode. Vi har 2 danske legender, men det var bare noget lort, vi skulle sælge ikke. Det var virkelig noget pis. Men ja, skal vi ikke bare gå ind til første kamp og se hvordan det går? Det behøver ikke så meget her. Der kom en idé sådan jeg ser, det er rigtig glad for, du ved mig idéer. I må gerne komme med nogle flere, fordi så skal jeg ikke selv bestemme hvilke spil jeg skal købe. Fordi sidste gang var der 2, og jo flere der er, jo federe bliver det bare for mig, så lad os gå ind til første kamp. Fuck, vi spiller mod ham, det bliver pissvært at forskel. Okay, lad os se, at hans hold det ser ret godt ud indtil videre. Shit! Okay, Rooney, Navas, Silva, Oscar, Matic, Mata, Ivanovic, Cahill, Terry, Filipe Luis og Cech. Fucking hell, og det bliver svært at se forskel. Okay, det er ikke så slemt alligevel. Oh my god, det er det. Fuck det. Hvor er det svært det her, mand. Han er for god. Han har haft godt hold, mand. Aguero. Bam! Bam! Fucking legende, mand! Hvordan kan det lade sig gøre overhovedet, mand? Fuck, han er god. Kæft, hvor jeg elsker at kunne Aguero det hele. Kom så. Nu gør du det. Oh my god, det er svært det her. Han får kraftet med målet alligevel. Fuck en spilning. Hvem fanden var det, der gav ham spilningen? Var det Anderson? Are you fucking... Oh my fucking god! Hvad er det der for noget? I mean, det er den nemmeste takning du skal lave alligevel nakker dig. Jeg skal bare se en smile god her. Clint, for fuck's sake, hvad var det der? Du gav dem målet, din fede hund. Du lige kom foran, hvad fanden er det for noget? Nøj, man. Holy shit, Aguero. Nej. Der er mål nu. Ja, værsgo. Du ved, der er mål. Du ved bare, der er mål. Jeg vidste det bare. Hvor det jeg stadig efter 5 episoder har ikke fattet, hvordan han kan være så god Aguero. Altså, han er simpelthen så okay. Nummer 16, det ved jeg ikke. Ham der. Rooney har jeg sgu ikke. Fucking hell! Hvad laver du, Kang? Gå nu til den! Oh my god! Hvordan kan du ikke score? Er du dum i hovedet, man? Fuck laver du? Lad nu være for helvede, man! Han slipper nu selv. Fucking pussy. What? Hold kæft, hvor er det knap kamp. 3 opgraderinger, hvad det kan. Så efter den her kamp har vi så 3 opgraderinger, og den første var simpelthen, jeg tager ideen først, det var simpelthen at købe Luke Shaw. Så han kommer sgu på transferlisten, så har vi Luke Shaw her. Så Virginie, det var kviksolgt, fordi han fik rødt kort, så jeg kan gøre en skid med ham. Og så sætter vi Evans ind der, og så den tredje opgradering. Hvem så ikke en skid til? Hvem var det? Morrison, wow, jeg ser ham overhovedet ikke. Han kan også bare komme på transferlisten, og så kommer vi, ja. Så skal de købe en, så putter vi ham ind der. Og så tager vi så Tadic der, sådan at se holdet ud indtil videre. Så ja, skal vi så bare gå ind til den næste kamp, eller hvad? Det synes jeg, vi skal bare den næste kamp i.
Så se om vi kan vinde den her kamp, er nogen der er trætte. Ja, kan jeg træt, så vi skal lige have et fitnesskort så. Ja, det er mod et sygt BPL-hold igen. For fanden det også. Hvorfor er det et BPL-hold, der er med Jovetic og Lukaku og fronten? Kom meget godt. Okay, det er et mål her. Nu ved jeg bare. Okay, det er det ikke. Det er det ikke. Det vidste jeg bare. Okay, du pauser så lige nu. Nej, men angrebet. Hvad fanden laver du? Kom nu. Evans. Nej. Han skal. Wow, troede jeg mig ind der. Jeg kan ikke drible. Jeg kan ikke drible dem uden at han kommer. Jeg kan ikke drible. Altså, der han dribler man, så kommer om der Moreno bag ham. Kom nu. Ja. Bam. Yes, Aguero. Holy shit. Sådan. En opgradering på 33 minutter. Holy shit. Nej. Jeg tror ikke det. Nej, hvad? Hvad er du ikke? Stumpen! Aguero, for helvede! Hvorfor kom der Moreno og kom ind i næste gang, man? Oh, I'm done. I'm literally fucking I'm done. Jeg er lige brændt på stolpen. Jeg er lige brændt på stolpen, og så, oh my fucking god. Han kan simpelthen ikke score, Aguero. Jeg får spat af ham. For helvede, mand. Fuck mig, mand! Nej, skår jeg får blive der. Det gider ikke mere. Nej. Det er helt næste dag her. Jeg kunne simpelthen ikke opgradere, fordi EA-serverne var så fucked up, så jeg sidder bare hjemme med lige stået op. Så ja. Efter i går, vi opgraderer Aguero, fordi han spillede helvedes til. Vi opgraderer ham til. Okay, det kan jeg ikke. Nå kæft, hvor spiller han lort Aguero. Jeg undskyld til dig, der sagde, at jeg skulle købe Can, men han var så piv elendig desværre. Så jeg opgraderer ham til Herrera. Så det er sådan her holdet ser ud efter den her episode. Vi fik om 4 opgraderinger i episoden, men det var svære hold vi mødte. Det var rigtig gode, dem jeg har spillet imod, så håber I kunne lide det her. Kom ind nogle idéer til serien. Og ja,